rejser har fået 7, så er det nu. Flere af vores kammerater har betalt en høj pris. Et eller andet sted er det et karrieretræk. Et andet sted er det ren og skær spænding. Jeg har ikke personligt valgt på noget politisk grundlag, eller det er mest for oplevelse og spænding. Jeg kunne med nogle ben, for eksempel. Men igen, altså, man kan lave masser af ting uden ben, ikke? Presser du rigtig meget på? Så lå det bare 4 stykker af rettet derovre. Jeg kom ned med den holdning, at krig koster os civiltab. Men da det så endelig skete for mig, så var det lige pludselig noget helt andet. Altså, kan man virkelig leve i en lille lukket verden, så det der, du ser i TV-avisen hver dag med tusinder af mennesker, der dør hele tiden, så kan det da ikke røre mig, at der dør en pige hernede. Lad os i respekt minde vores 3 kammerater. Øjensynligt er der nogen, der har ringet hjem og fortalt, at vi har likvideret sårede talibanere. Er der nogen, der mener, det er det, vi har gjort? I har pligt til at fortsætte ufortøvent, når nationen nu engang har udstukket den politiske linje, som den har. Det skulle ikke for at hjælpe. Altså, jeg synes ikke, det hjælper en skid.